Velkommen til her. Hvad har du hørt i Ultranyt? Altså, der var en dame, som der sagde i Ultranyt, at man skulle kigge sine pøller. Hvorfor skulle man kigge sine pøller? Hvad skulle man kigge efter? Nødder. Nødder. Så man skulle kigge sine pøller for at se, om der var nødder i dem? Ja. Skulle man se andet i sine pøller? Ja, om de var tørre, eller om de var smattende, eller noget andet. Okay. Så sådan skal man gøre. Så det er for at finde ud af, hvorfor skulle man gøre det? Var det for at finde ud af, at man var sund og rask eller syg? Ja, eller var det... Okay. sund og rask. Jeg er syg. Så det vil gerne tippe folk til hvad? At man skal kigge sine egne pøller. Tak for i dag. Kan du sige farvel, Amalie? Farvel, verden.